Godmorgen, Kasper. Godmorgen, Jørgen. Det bliver en dejlig dag. Det bliver en dejlig dag, det er helt sikkert. Hvad, skal vi lege sammen i dag? Ja, ja, helt sikkert. Ja, helt sikkert. Hvad skal vi lege? Lærer. Ja, vi leger skole. Ja, vi leger skole, ja. Så leger vi over læreren. Og jeg er også læreren. Det bliver en dejlig dag. I hvert fald ikke være elev. Det bliver en dejlig dag. Det bliver en dejlig dag, 100.